Hej alle sammen og velkommen til vores podcast. Jeg er Mikkel. Og jeg er Sofie. Jeg er glad for, at du lytter med i dag. I dag taler vi om nervøsitet, når man skal sige noget. Måske kender du følelsen. Du vil sige noget, men hovedet er tomt. Hjertet slår hurtigere, stemmen bliver svag, og pludselig føler du dig usikker. Det er helt normalt. Mange oplever det, især når de taler et sprog, som ikke er modersmålet. Præcis. Vi har begge haft øjeblikke, hvor stemmen ryster, eller hovedet pludselig er tomt. Hvorfor taler vi om det i dag? Fordi nervøsitet rammer mange, når de taler. Du er ikke alene. Mange føler sig usikre. Et stort problem er, at emnet ofte bliver undervurderet. Folk tror, det er normalt og må accepteres, men sådan behøver det ikke være. Det er sandt. Ingen er alene med nervøsitet. Jeg husker min første bestilling hos bageren. Mit hjerte hamrede, selvom det kun gjaldt et rundstykke. Ja, det kender jeg. For mig var det en telefonsamtale på dansk, fuld af forkert grammatik. Senere dykker vi dybere ned i sådanne historier. Men først vil vi fortælle, hvad lytterne kan forvente. Bare rolig, vi går langsomt frem. Vi bruger lette ord og korte sætninger. Hvis noget rører dig, så skriv gerne til os. Vi er nysgerrige efter dine oplevelser. Måske har nogen haft en sjov fejl, som dengang jeg i supermarkedet forvekslede pose med pølse. Jeg måtte grine, da du fortalte mig det. Så denne historie viser, at fejl er normale. Helt enig. Målet i dag er ikke perfekte tips, men at dele følelser. Præcis, Mikkel. Måske giver det vores lyttere mere ro. Det vil være dejligt. Før vi starter, kommer en lille øvelse. Træk vejret dybt ind og ud. Kan du allerede mærke lidt ro? Jeg mærker straks, hvordan skuldrene falder. Ind, ud. Meget simpelt, men hjælpsomt. Super. Vi tager den ro med ind i de næste kapitler. Jeg glæder mig allerede. Jeg også. Snart taler vi om øjeblikket før det første ord. Bliv hængende. Måske henter nogen der nu te eller kaffe. Det passer godt til en rolig episode. God idé. Jeg har kamille det her. Duften beroliger ekstra. Jeg sidder med et glas vand. Selv det stille klirren hjælper mig til at tale langsommere. Mikkel, føler du dig lidt nervøs i dag på grund af optagelsen? Lidt, ja. Mikrofoner gør mig altid opmærksom, men dit rolige smil beroliger mig. Det glæder mig. Jeg forestiller mig bare, at vi snakker i stuen. Præcis sådan gør vi. Så, kære venner, gør det behageligt. Om lidt går vi for alvor i gang. Super. Nu ser vi på et meget vigtigt øjeblik. Det er øjeblikket, før du begynder at tale. Alt er stille, men inde i dig sker meget. Du tænker, at kroppen bliver urolig, og du tvivler på, om du skal sige noget. Mange mennesker kender netop dette øjeblik. Derfor er det så vigtigt. Eller også meget skræmmende. Mit hjerte banker tit højt allerede før jeg åbner munden. Det kender jeg godt. Nogle gange føles det som en pause, der varer evigt. Præcis. Tankerne ræser. Hvilke ord skal jeg vælge? Hvordan lyder min stemme? Forstår nogen mig? Jeg mærker først hænderne. De bliver varme og lidt fugtige. Så bliver min hals tør. Min hånd ryster sjældent, men min mave kramper. Det føles som en knude. Før troede jeg, at kun jeg havde det der. I dag ved jeg, at næsten alle kender det. Ja, det trøster. Denne nervøsitet forbinder mennesker, uanset alder eller sprog. Jeg husker et universitetskursus. Jeg skulle holde et kort oplæg. Kun 2 minutter. Og alligevel var det sikkert det længste oplæg i dit liv, ikke? Absolut. Sekunderne før var værre end selve talen. Min puls hamrede. Jeg oplevede noget lignende til en familiefest. Alle kiggede på mig. Jeg skulle bare præsentere mig, men jeg gik i stå. Tavsheden føltes næsten larmende. Meget larmende.
Hver sekund virkede som 10, så stammede jeg mit navn. Og hvad skete der så? Intet slemt. Familien smilede. Bagefter var isen brudt, men før var stemningen frossen. Smukt billede. Jeg synes, kroppen sender advarselssignaler. Som små lamper, der tænder. Nogle gange lytter jeg til de lamper. Nogle gange ignorerer jeg dem. Så overrasker nervøsiteten mig dobbelt. Jeg prøver også at hilse på lamperne. Der er du igen. Det takker lidt af spændingen. Interessant. Du gør nervøsiteten til en gæst. Præcis. En gæst må blive, men ikke overtage hele lejligheden. Jeg smiler nu, fordi billedet hjælper. Måske prøver vores lyttere det. God idé. Kære venner, læg mærke til, hvad der sker i kroppen, uden at dømme. Tag en dyb indånding. Mærk gulvet under fødderne. Det giver kontakt til nuet. Jeg har ofte lagt mærke til, når jeg bevæger fødderne let, slipper spændingen næsten usynligt. Jeg lægger nogle gange en hånd på maven. Så mærker jeg åndedrættet bedre. Små gestus, stor effekt. Mikkel, har du nogensinde følt, at dit hoved er helt tomt? Ja, ikke et eneste ord var der. Jeg kalder det sprogvakuumet. For mig er det som tåge. Ordene er der, men jeg ser dem ikke. Godt beskrevet. Og så kommer ofte det første enkle ord. Måske hej. Det lille ord er en nøgle. Derefter åbner flere døre sig langsomt. Det er rigtigt. Et skridt er nok til at holde sig i gang. Nogle gange så hjælper det at vende blikket væk et øjeblik. Lad være med at se på hele gruppen. Eller smile til et ansigt. Et venligt blik giver mod. Har du haft situationer, hvor nervøsiteten forsvandt, så snart du startede? Ofte. Starten er som et spring i vandet. Koldt, så behageligt. Hos mig også. Når de første sætninger flyder, bliver stemmen roligere. Vores lyttere spørger måske, om det altid virker. Selvfølgelig ikke. Men ofte. Og hver lille succes tæller. Den gør den næste pause kortere. Vil du dele en miniøvelse, Sofie? Gerne. Forestil jer, at I kun siger jeres navn. Højt, klart, langsomt. Ikke mere. Bagefter ånder I en gang dybt ud. Mærker I en forskel? Jeg mærker det allerede, når jeg bare tænker det højt. Jeg har det på samme måde. Et navn er velkendt. Det giver tryghed. Og tryghed svækker nervøsitet. Ikke helt, men lidt. Jeg synes, det er nok ofte. Lidt mindre pres er allerede en succes. Vi vil også gerne høre, om øvelsen hjælper. Skriv endelig til os. Måske har nogle lyttere egne ritualer. Et tyggegummi, en lykkesten. Eller en stille sang i hovedet. Alt er tilladt, som er venligt. Vigtigt er, at ritualet forbliver lille. Ellers opstår ny stress. Meget sandt. Lad os slå fast. Nervøsitet før tale er normal. Kroppens signaler viser det. Accepter, on, start. Det er vores lille trætrinsplan. Det lyder godt. I næste del ser vi på situationer, hvor nervøsiteten er ekstra stærk. Jeg er spændt. Bliv derfor hængende og tag jeres nye nøgler med. Velkommen til kapitel 3. Nu taler vi om hverdagssituationer, der gør os nervøse. Mange tænker straks på præsentationer, men selv bageren kan give stress. Helt sikkert. Jeg køber rundstykker om morgenen og mærker nogle gange pres bag mig. Køen vokser, man søger ordet, og pludselig bliver der stille. Så siger man måske bare, den der, og peger. Det føles barnligt. Jeg har tit stammet, når jeg ville bestille en kaffe med havremælk. Sjovt nok kender baristaen ofte lige præcis det ord. Alligevel går tungen i stå.
En anden klassiker er telefonen. Ingen gestik, ingen læber, kun stemme. Ja. Når kommunen ringer, føler jeg mig straks mindre. Jeg skriver stikord ned på forhånd, men når det ringer, forsvinder de helt. Eller hos lægen. Navnet bliver råbt op. Alle venter, man står i fokus. Det er rigtigt. Jeg tænker så over hver bevægelse selv at tage jakken af. En gang viklede jeg mig ind i mit halstørklæde og brugte evigheder. Pinligt. De fleste har forståelse, men i vores hoved kører en anden film. Den film viser katastrofer, der aldrig sker. Alligevel ryster vi. Lad os tale om small talk. De små samtaler i elevatoren eller bussen. Elevatoren er min slutboss. 3 etager kan være meget lange. Jeg nikker oftest bare. Så ærger jeg mig, fordi en chance forsvandt. Senere tænker jeg, hvorfor sagde jeg ikke bare, sikke en dejlig dag? Netop. En sætning er tit nok, men i situationen virker den enorm. Jeg øver foran spejlet. Jeg siger hverdagssætninger højt, til de lyder naturlige. God idé. Jeg øver, mens jeg går tur. Lavt, men hørbart for mig. Hvad med runder, hvor alle skal præsentere sig? Mine knæ bliver bløde. Ja, jeg tæller indeni, hvornår det er min tur. Hvert tal øger presset. Så lytter jeg næsten ikke til de andre. Ærgerligt, for deres historier er spændende. Det sker også for mig. Jeg mister kontakten, det skaber endnu mere nervøsitet. Kender du jobsamtaler i grupper? Et bord, mange spørgsmål, mange øjne. Desværre ja. Min hals føles så som papir. Ordene krasser. Jeg drikker vand før. Men inde i rummet glemmer jeg flasken. Også typisk. Hovedet bliver varmt, hænderne kolde. Mærkelig kombination. Det viser, at kroppen arbejder. Adrenalin vender alt på hovedet. I supermarkedet undgår jeg nogle gange spørgsmålet ved kassen. Har du point? Jeg også. Jeg glemmer, hvad point er, selvom jeg samler dem. Man griner senere, men i øjeblikket fryser man som et rådyr. Godt sagt. Vi reagerer som dyr, selvom det kun handler om ord. Måske hjælper et indre skilt. Du er tryg. Det forestiller jeg mig. Jeg forestiller mig et grønt lys i hovedet. Grønt betyder kør, tal. Vores lyttere kan finde egne symboler, noget der giver mod. Skriv til os om det er så, hvis I har lyst. Måske inspirerer vi hinanden. En anden situation er postskranken. Mange formularer, lidt tid. Ja, og køen ånder dig bogstaveligt i nakken. Jeg sveder altid, når jeg skal vælge det rigtige porto. Et tip fra mig. Et lille kort med sætninger i lommen. Sådan en mini-snydeseddel. God idé mod det store blackout. Vigtigt er at bruge den diskret. Ingen behøver at kunne alt udenad. Det er sandt. Vi lærer skridt for skridt. I dag porto, i morgen kontraktsamtale. En god tanke. Små sejre bygger selvtillid. Har du endnu et eksempel, Mikkel? Ja. Lyskryds snak med naboer. Vi venter, taler kort, lyset skifter. De samtaler synes jeg er svære, fordi de slutter pludseligt. Nogle gange vinker jeg bare venligt. Også kommunikation. Bare uden ord. Det er tilladt. Ingen tvang til altid at tale. Det vigtigste er ikke at dømme sig selv. Hver dag bringer ny energi. Helt rigtigt. Vi samler erfaringer. Nervøsitet viser blot, at noget er vigtigt for os. Det lyder som en god afslutning på dette kapitel. Ja. Lad os i næste del tale om tanker, der gør alting sværere. Velkommen til kapitel 4. I dag ser vi på tanker, der blokerer talen. Tanker kan være venner, men ofte er de strenge dommer. Hos mig starter det med en sætning. Du laver sikkert straks en fejl. Den kender jeg. Min version siger, alle griner her, hvis du snubler.
Den indre stemme lyder høj, selvom ingen udenfor siger et ord. Præcis. Nogle gange er det kun en flygtig tanke, men den brænder skarpt. Jeg kalder dem tankeskyer. De glider ind og skygger for solen. Flot billede. Hos mig er det små film, hurtige og dramatiske. Hvilken film kører ofte hos dig? Titel. Jeg forstår ikke spørgsmålet, og alle venter chokeret. Hårdt stof. Min yndlingsfilm hedder Mikkel glemmer et helt nemt ord. Sjovt, hvis det ikke var så alvorligt. Sandt. Men vi ser, det er kun historier, ikke ægte nyheder. Jamen, kroppen tror straks på det. Hjerte og hænder reagerer. Jeg spørger mig nogle gange, hvem skriver dette manus i mit hoved? Måske gamle oplevelser. En lærer, der grinede. Et pinligt øjeblik. Muligt. Eller vi vil være perfekte og lægger listen alt for højt. Perfekt lyder trygt, men er en fælde. Sprog lever af små fejl. Helt sikkert. Uden fejl havde vi ingen sjove minder. Rigtigt. Og ingen læring. Fejl viser, hvor vi vokser. Alligevel dukker tanken vær perfekt op igen og igen. Så prøver jeg bevidst at tillade en lille fejl. Spændende. Et eksempel. Jeg siger med vilje et enklere ord, i stedet for et svært synonym. Smart. Så ser hjernen, verden går ikke under. Præcis. Derefter bliver tankerne friere som et løst slips. Jeg bruger humor. Jeg forestiller mig stemmen som en karikatur. Altså som en tegneseriefigur, der overdriver. Ja, så virker den mindre truende. Jeg kan endda grine. Latter afvæbner mange tanker. Dommeren mister sin hammer. Vores lyttere kender sikkert egne sætninger. Jeg taler for langsomt, eller min udtale er dårlig. Måske skriver I dem ned på papir. Så ser man, det er bare ord. Derefter kan man skrive sandheden ved siden af. For eksempel, mange forstår mig alligevel. God øvelse. Jeg laver den tit på café med notesbog. I øvrigt kommer tanker i flok. En negativ tanke trækker den næste med. Som chips fra posen. Svært at stoppe efter en. Præcis. Derfor hjælper et stopord. Mit er pause. Mit hedder træk. Jeg siger det stille og trækker virkelig vejret dybt. I det øjeblik brydes tankekæden et kort sekund. Ofte nok til at sige det første rigtige ord højt. En gang sagde det der, endda pause højt. Den anden grinede, og det gjorde jeg også. Dejligt. Latter forbinder og løser spænding på samme tid. Hvad med sammenligninger? Jeg måler mig ofte med indfødte. Jeg også. Så husker jeg. De har øvet deres sprog hele livet. Netop. Vi har måske kun øvet få år. Alligevel har vi denne samtale. Det er en succes. Alle, der lytter, lærer også lige nu. Jeg synes, vi skal fejre succeser, også små. En sætning uden stop. Eller et venligt nik fra samtalepartneren. Tegn på, at samtalen virker. Lad os huske, tanker kan være høje, men vi vælger, om vi lytter. Og vi kan sætte nye, venlige tanker ind. Så bliver det lettere at tale. Med det lukker vi dette kapitel. I næste del ser vi, hvordan erfaringer ændrer nervøsitet. Kapitel 5 starter. Nu taler vi om erfaringer, der langsomt har ændret nervøsitet. Ja, følelser ændrer sig over årene. Nogle gange bliver det lettere, andre gange sværere. Mit første år på universitetet var hårdt. Hver sætning føltes som en test. Jeg husker det. Du øvede tit, men stemme og hænder rystede alligevel. Så kom en nabo, ældre og venlig. Hun talte langsomt med mig hver morgen. Efter 3 uger mærkede jeg, at kroppen blev roligere. Det viser, at gentagelse virker som blid træning. Musklerne lærer ro. For mig var en teatergruppe afgørende.
Jeg spillede en meget lille rolle. Modigt. Var du ikke utrolig nervøs på scenen? Jo, lige før indgangen ville jeg løbe væk. Instruktøren holdt min hånd. Hun hviskede, træk vejret, du skal kun trække vejret. Pludselig følte jeg gulv under fødderne. Og bagefter, Jeg sagde mine 2 linjer. Publikum klappede automatisk, ikke på grund af mig, men scenen. Men mit hoved forstod, jeg kan tale foran mennesker og overleve. det er et nøgleøjeblik. En gang oplevet bliver det et bevis i hukommelsen. Jeg havde sådan et øjeblik i sportsklubben. Efter træning spurgte en om min baggrund. Tidligere ville jeg svare med få ord. Den dag talte jeg i 3 minutter. Wow, 3 minutter er lange, når nervøsitet lurer. Ja, jeg mærkede næsten ikke tiden, fordi emnet var vigtigt for mig. Jeg blev overrasket over, hvor venlig opmærksomhed kan føles. Måske er det kernen. Når indholdet betyder noget, krymper ego-øjet i hovedet. God pointe. Alligevel er der dage, hvor gammel angst vender tilbage. Det sker for mig på ferie. Nye dialekter, nye regler. Nervøsiteten starter fra 0. Så hjælper minder om gode oplevelser. Jeg tænker, du klarede det før. Jeg skriver sådanne sejre i en lille bog. Mens jeg venter, læser jeg en linje eller 2. Det er smart. Et bærbart bevis mod den indre kritiker. Præcis. Og nogle gange er musik nok. En sang minder mig om gode samtaler. Jeg gemte en talebesked, hvor jeg lyder flydende. Den hører jeg før aftaler. Det er som personlig podcast coaching. Meget fint. Lad os tale om pauser. Før ville jeg fylde hver åbning straks. Jeg også. Stilhed lød som nederlag. Nu nyder jeg korte åndepauser. Et talekursus hjalp mig. Coach sagde, pause er en gave til lytteren. Smukt. En pause lader tanker lande. Den viser også selvtillid. Siden da tæller jeg nogle gange inden i 1, 2, før jeg svarer. Jeg mærker luften i næsen. Det fjerner mig fra vilde tanker. Vores lyttere kan øve pause i dag. Sig en sætning, hold 2 sekunders stilhed. Verden falder ikke sammen, lover jeg. Et andet emne er accept. Vi må gerne være nervøse og alligevel tale. Ja. Jeg siger stille. Jeg taler, selvom jeg ryster. Det virker. Accept forvandler kamp til samarbejde. Krop og sind arbejder sammen. Præcis. Og hvis intet virker, hjælper rolig ærlighed. Jeg er lidt nervøs nu. Folk smiler ofte medfølgende. Spændingen falder straks. Vi bør slutte dette kapitel. Jeg ser en rød tråd nu. Rigtigt. Vi har set, at gentagne gode oplevelser, pauser og accept dæmper nervøsitet. Jeg føler langsomt, at temaet bliver rundt. Jeg også. Måske er det et godt tidspunkt at samle det hele senere. Enig. Lad os tage en lille pause og runde af i sidste kapitel. Før pausen vil jeg dele en mini-anekdote. Gerne. Jeg læner mig tilbage. I sidste uge bestilte jeg tapas i Spanien, men på dansk, fordi jeg manglede spansk. Tjeneren grinede og svarede på dansk. Pludselig var jeg slet ikke nervøs. Det viser jo, at verden nogle gange er mindre, end vi tror. Netop. Øjeblikket kom helt uventet og fordoblede min selvtillid. Sådanne overraskelser er som bonusniveauer i læring. Måske får vores lyttere snart også et bonusniveau. Jeg ønsker det for alle. Tak for anekdoten. Nu passer pausen virkelig. Alt klart. Vi trækker vejret kort, og så høres vi i afslutningskapitlet. Kære venner, tag en slurk vand. Stræk jer. Lad det hørte synke ind et øjeblik. Meget godt råd. Jeg tæller til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vi ses snart. Pause nu. Så, vi er nu ved slutningen af vores samtale. Ja, det føles fuldendt. Jeg er meget tilfreds.
Jeg synes, det var en god sætning til at afslutte med. Skal jeg samle det hele? Meget gerne. Vi sagde først hej i dag og præsenterede emnet. Så talte vi om øjeblikket før det første ord. Vi beskrev varme hænder, tørre halse og hurtige hjerter. Derefter handlede det om hverdagssituationer som bageren, telefonen og elevatoren. Vi lå over små fejl og følte fælles stress. I fjerde del så vi på vores tanker. Vi opdagede hårde film i hovedet og lærte at sige pause eller træk. Derefter så fortalte vi historier, hvor nervøsitet langsomt ændrede sig. Der var den venlige nabo, teatergruppen og træningen i sportklubben. Vi mærkede, at gentagelse, små sejre og ærlige pauser hjælper. Vi talte om accept og modet til at se nervøsitet som gæst. Til sidst huskede vi, at fejl er normale og skaber kontakt. 3 små redskaber står nu klart. Ånde, pause, smile. Et noteshæfte til sejre er også praktisk. Vi har inviteret lytterne til at dele egne ritualer og symboler. Samlet giver det et venligt billede. Nervøsitet bliver svagere, når vi lytter, hilser og taler videre. Jeg håber, denne sammenfatning gør alt let at høre igen. Vi mindede også om, at stemmen ofte falder til ro, når første ord er sagt. Små øvelser som at sige sit navn højt eller mærke fødderne blev nævnt. Disse enkle handlinger bygger en bro fra tanker til tale. Tak Mikkel. Du samlede det klart og venligt. Selv tak. Jeg har nydt vores udveksling meget. Jeg syntes især, det var dejligt, hvor åbent vi talte om frygt. Ja, åbenhed gør emnet lettere. Kære lyttere, vi siger hjerteligt tak for, at I lyttede. Det var skønt, at I tog jer tid. Hvis I har ønsker eller egne historier, så skriv gerne til os. Vi glæder os til at have hver besked og de hver lille erfaring. Glem ikke at holde pauser og være venlig mod jer selv. Præcis. Husk, nervøsitet er kun en gæst. Og hver gæst går en gang igen. Jeg glæder mig allerede til næste afsnit. Det gør jeg også. Det bliver sikkert spændende igen. Så siger vi farvel for i dag. Farvel og vær modige. Før vi helt slutter, kommer her en sidste tanke fra mig. Find i morgen en lille taleropgave og prøv den langsomt, men bevidst. Det er en smuk idé. Et skridt om dagen er nok. Skriv ned, hvordan det gik, og fejr sejren. Vi glæder os til at høre om jeres små sejre. Nu for alvor. Mange tak, og på gensyn snart. Ha' det godt og forbliv nysgerrige.